Mit navn er Lasse Hokkerup. Jeg har LH Hokkerup AS i Roskilde. De største udfordringer for os, de kom jo nok i 2008. Det var der, hvor finanskrisen kom. Det var jo i virkeligheden nok også der, man lærte sine venner at kende. Der var Jyske Finans en af dem. Jeg bad om henstanden ved vores leasingforpligtelser i 6 måneder, og det fik jeg. Og sådan noget husker jeg. Hvis først jeg lærer folk at kende, og jeg synes, at jeg bliver pænt behandlet, så skal der rigtig meget til at rykke mig. Det betyder meget, at vores samarbejdspartnere, de kender os. Fleksibilitet betyder rigtig meget for os, fordi at jeg er sådan meget spontant anlagt, så nogle gange så får jeg købt nogle ting uden at spørge, men hos Jyske har jeg en ramme, og derfor ved jeg, at det går nok at købe, inden man spørger. Det er vigtigt for mig, at vores samarbejdspartner kan agere. For nogle gange så hænder det, at jeg har fået sagt ja til at købe nogle ting, fordi jeg skulle bruge det hurtigt. Så nytter det ikke noget, at samarbejdspartner de bruger flere uger eller måneder på at finde ud af at få nogle papirer frem til underskrift.